eller hvor mange vi nu skal lave, ikke også? Så det man kan gøre, ikke også, det er, man kan gå op, når man nu har skrevet, vi kunne for eksempel, prøv at skrive Ida bare. Kan vi også gøre det? Ja, så prøver jeg at lave en, så skriver jeg bare Ida der i navnet. Og hun bor i hus 6. Så går jeg hen, så kan I kigge ned. Nu kom hun kun til at hedde Da. Nå, okay, ja. Det laver vi om. Det bliver godt med lille i dag. Og hus. Hvad laver I siger så? Ja, kursus. Kursus? Ja. I hvad? Udtalelse. Så du får en god udtalelse. Hvad det hedder. Jamen så kan man gå hen og vælge hus, og der er det sådan, i stedet for at man bare skal skrive det, så kan man klikke. Nu er det for eksempel hus 6. Og så... Det er hus 6, der er skrevet, det står der, det ser jo ikke så pænt ud. Nå, har du bare til, jeg tror, det er fordi den venstre stiller, ikke også? Det er meget, der... Det kan du ikke lave om. Nå, okay. Godt. Så hen som lærer der, så skriver jeg jeres lærer, så skriver jeg, hvad det her, jeres lærer, så skriver jeg så skriver jeg bare Frans eller og Erna. Ja. Og så går I, så... Hvad med det? Datoen, det skriver du selv. Det skriver den selv? Ja, det skriver du selv. Ja. Så... Kan man så trække det derovre? Ja, men man kan også skrive den. Du må godt prøve at klikke på den. Den der? Ja. Og så hvis du klikker på den der, så kommer der en kalender ned, og så kan du vælge. Det er jo ikke sikkert, den første gang man har så vil den komme der. Ja, okay. Det er lige meget. Så værksted, ikke også? Jeg ved ikke, om alle værksteder kommer på, for nu kommer der jo flere nye, så man kan selv skrive, eller man kan gå ned og vælge nogle af de værksteder, som jeg har valgt. Det er gartneri, ja. Og så spørger vi, om man har haft værkstedet før, og der er så de muligheder der, ja, nej, eller man har haft det flere gange. Og hvad er det for en periode? Jamen, vi er jo periode 1 nu. Så har, så er den så delt op. Nu prøver jeg lige at gå med der, ligesom jeg er der. Værksted. Indløbsliv har der værksted før, ja. Og det er periode 1. Så er den så delt op. Nu er den meget bred. Den her form, kan I se det? Den fylder det hele. Og der kan man, det er fordi der står sådan, der står der 173%, jeg ved ikke hvor der står, jeg har stedet heroppe. 130%. Altså der kan man, hvis du klikker ned der, yes, hvis du klikker der, så kan du få den for eksempel i 100%. Og man kan få den i 500%, så hvis man er rigtig nærsynet, ikke også? Der kan I skifte. 6.400%. Ja, det ved jeg så ikke. Prøv lige at trykke på den. Jeg ved ikke, om man kan. Men det er, hvis der er billeder, eller hvis der er en lille tekst i den her læser I kigger I nu, det er alle vejledninger og artikler og sådan noget, de kommer tit i sådan en pdf-format. Aha. Så så vil I kunne gå ind og læse i den. Så den første del af det derovre, det er, hvad det er mål sammen med eleven. Så skulle man have snakket sammen med eleven. Det var i hvert fald meningen dengang. Og de siger, jamen, de kommer fordi de vil lære noget nyt, eller de har hørt en kammerat snakke om det og sådan noget. Og så spørger man om, hvordan har du det med at arbejde alene eller sammen med andre? Jeg har for eksempel Michael over fra Femern, han vil i hvert fald gerne arbejde alene. Og det vil Jeanette også. Og nogle de vil gerne arbejde sammen, ikke også? Så udfylder man det. Og så, og så når man har gjort det, så kan man så skrive, under de forskellige ting. Nogle skriver en linje, og nogle skriver mange ting. Og så når man er færdig. Ja. Det kan I jo selv udfylde en gang, eller sådan noget godt. Ja. Så vil vi jo gerne have, at den her, at den ikke er væk. Nu vil vi gerne gemme den her udtalelse her. Ja. Og det gør vi, så man kan jo lægge mappen forskellige steder, men hvis nu man laver en mappe på skrivebordet, så man kan gemme den i. Hvor skriver du hen?
Du skriver ingenting. Helt godt. Nå, det er fordi, du skal lige klikke. Det er nok, du har været et andet sted hen også. Så nu kan den. Nå, Så er det, du sad og skrev, det er jo... jeg vil gerne lære porens mysterie. Det ligger ude i cyberfest. Ja, men du skal lige... Det er fordi, at det er nyt for dig med tastaturet, så du kigger ned for at ramme bogstaverne rigtigt, Ja. ikke også? Så han kigger ikke på skærmen før bagefter. Det vil nok blive ved med resten af mit liv. Nej. Men okay, så lad os sådan, så man kan, hvad det hedder... Hvis man gerne vil have den ud, og man har en printer på sin maskine, det skal I ikke gøre nu. Når vi nu har skrevet alt det, vi har, eller udfyldt alt det her, eller skrevet alt det her, så går vi derned. Hvad Ja, siger så kan man printe den. Ja. Ikke også? Hvis man vil det. Ja, det tør jeg ikke lige gøre nu med jer. Jeg ved ikke, om jeg men det, der så er vigtigt nu, det er, at vi jo gerne gemme den. Det står op for, at du kan gemme data, der er skrevet i denne formular, men det står ikke hvordan. Nej, mere, det er fordi, det er ikke mig, der har skrevet det der. Men så, hvis I går op i filer, det er det samme inde i Word og alle de andre programmer, I må det. Der er en, der er øverst til venstre. Der er en, der hedder filer, er det ikke korrekt? Ja. Vi siger, og så hedder den gemt som. Ikke gem, men gemt som. Skal bare trykke på den, Ja. og så gem som. Yes. Og så kommer den og spørger jer. Nu kommer den og stiller nogle spørgsmål. Så spørger den... Hvorfor kommer den der nu? Ja. Kan det? Ja. Nu så står der udtalelse værksted. Det er fordi, det havde jeg jo kaldt dokumentet før. Men nu skal I skrive Ida periode 1. Der, hvor hende siger du? Hernede i filnavnet. Skal vi slette det der? Ja. Og så skriver Ida periode 1. Og jeg plejer også at skrive årstal. Ida periode 1. Og så 2010-11. Så kan jeg søge på dem, hvis I nu... Det ved jeg ikke, hvis man skal bruge en udtalelse senere hen. Hold da op. Og hvad siger du så? Nå, okay. Så siger man gem, eller hvad? Nej. Ja, så se, det er fint nok, fordi det er altid, men hvor gemmer du henne nu? Det står faktisk der. Gem i. Eller på, havde jeg sgu det egentlig hedder. Når du skal ikke klikke, men der står bare gem på skrivebord. Så lige nu, der vil du gemme på skrivebordet. Det kunne godt være, at du vil have den et helt andet sted. Det skal vi nemlig prøve bagefter. Skal I prøve, og så trykker I igen. Og så kan I, hvad det her, har du også godt det her? Gemt, godt. Så, nu siger jeg også lige gem her, den ligger ude på skrivebordet. Godt. Så skal vi lige ud på skrivebordet for at se, hvordan. Og den nederste højre hjørne her i Windows 7, helt nederst fra neden, der er et lille felt. Hvis I går ned i den, og klikker en gang, så kommer I ud på skrivebordet. Det er Hvad er det for et helt felt? ud. Vis skrivebord. Yes, bare klik på den. Nå, ja, sådan der. Og så skulle I gerne nu have det dokument, I tog ud fra USB'en før, plus den der hedder Ida. Den der står Ida der. Det er den, du lige har gemt. Jeg forstyrrer en gang til. Det er din tur dengang. Når vi skal skrive den der schema, hvad hedder det i valgfag, ind i schema, er schema ligger den? Vi kunne ikke finde det i hvert fald. Jeg har ikke... Hvad med det, de plejer at gå det? Du kan godt, vi skal skrive det ind på computer, ikke også nu? Den der... Hvad for nogle valg, de har valgt? Jamen, jeg har ikke husket det. Så jeg skal, Nej. det skal Det kort. ved jeg før. Det prøver jeg lige at finde ud af i løbet af i aften, ikke? Ja, det er fordi... Ja. Det er jo nogle andre, det er også Ja, spørgsmål. ja. Det skal jeg nok, det. Godt. Prøv, hvis nu tog de der to ikoner, og så træk dem om på højre side af flaget. Det var sådan, så de der to, I lige Ja, så har. trykker vi på I venstre bare træk og slip. Her, bare et eller andet sted her. Fordi vi skal lige prøve at lave noget. Og så den der også. Yes, godt. Så kan I godt se, når I har lavet 20 udtalelser, ikke også, så bliver det altså helt fyldt op her. Så det er jo... Hvad? Rod. Ja, hvis nu vi laver en mappe herude på skrivebordet, der hedder værkstedsudtalelser. Var det ikke en god idé? Jo. Jo da. Godt. Så for at lave en map, så højreklikker man. Herude i det her, hvad det er, ude på skrivebordet, hvor der ikke er nogen ikoner. Højreklikker man, og så er der en, der hedder ny, lidt langt nede. Ja. Og så kommer der sådan en, der hedder mappe ud, og så klikker I bare på mappe. Derovre. Ny mappe står så. Ja.